Det vi er i gang med nu, det er at hente nattens plader til vores dagsproduktion. Efter han har sat de her plader ned, så står Martin over ved vores pladesav, og der tager han så den første plade, som nu skal skæres. Så når Martin han nu saver pladen, så vil han få en stregkode sat på pladen, som efterfølgende bliver brugt igennem hele vores proces, når vi laver skydedøren. Så er der kommet dejligt mange ordre ind i systemet igen, og her har vi Kolding-ordren importeret. Så går jeg lige ind og tjekker leveringsadresserne af det hele, at alt er OK. Jeg sender lige en bekræftelse til butikken, og nu er resten op til produktionen. Så får vi stregkoderne til de 2 døre, vi skal lave. Og så er vi bare klar til at skære nu. Sætter den fast. Og så har vi vores reststykke. Pladen nede under, det er faktisk selve døren. Det er enormt vigtigt, at vi kontrollerer målene hele tiden, hver gang vi laver et snit. Vi gør det i begge ender, og den er 48 her. 948. Så det er jo perfekt. Og så er vi ellers klar til at skære. Så nu er døren faktisk færdig. Så er det bare klistermærken på, så kunden kan spore det, og vi kan køre det igennem resten af systemet. Så sætter vi den over på vores vogn. Nu har vi selvfølgelig fået lokket den i begge ender og skal have hjulene på. Sætter vi ind under her. Lige presser op. Sætter i, sådan der. Så kan den køre. Vi skal save Alu Deluxe siderne. Tjekker, at enderne de er fine. Så skal vi have lokket de 4 sider her. Så er Natalie så i gang med at samle. Det første vi gør, det er at få gjort pladen ordentligt ren, men også for, at der ikke skal være skader på pladen. Så det bliver lige tjekket en enkelt gang, og så er Natalie ellers i fuld 4 spring over og hente sideprofiler, top- og bundlister. Der er ved at komme lim i profilerne, så de sidder godt fast. Det er rent manuelt, at man banker de her skinner på. Ja, og som I kan se, så er det ikke kun Natalia, der er gang i at lave en skydedør. Både Martin og Mathias har gang i at få flere skydedøre i gang. Og det er vigtigt, at den passer i begge ender. Det tager man på øjemål. Jeg synes, det er dejligt, at vi endelig kan komme i gang med det, som vi jo i sin tid er blevet ansat til. Det er bare skønt. Listerne og pladen, det bliver lavet om til én dør, så vi kan plukke dem ned bagved sammen med kommoder og hylder og sådan nogle ting. Jesper, der kommer en dør! Wup, wup. Det er simpelthen så godt sat op. Så skal vi overskære den her top- og bundskinne. Så skal der sættes tape under bunden. Så skal der en brugsanvisning med, for at det ikke bliver væk til kunden. Så ligger den ned i skinnen her. Og det kører bare derudad hver dag. Det hele ser godt ud, så det er dejligt. Så starter den så med at pakke ind i folie nu. Så har jeg en ordre her, hvor jeg kunne se herovre på min papir, at det er 2 styk, jeg får. Der skal begge 2 den samme sted hen. Det er alt sammen noget, der er lavet her i dag, som er klar til at komme afsted. Det skal lige en tur forbi lageret og så ud til vognmanden, og så skal det afsted til kunden. Vi har nået 60 døre nu, så det er dejligt. Det er en kanon indsats af holdet. Det første, jeg skal ud og have fat i, det er, at jeg kan se her på min scanner, at jeg har nogle lange ting, som nogle gavle og nogle H-sider. Det, jeg lige starter med at gøre, det er lige at sikre mig, at kundenummeret står på de her varer, så vi ikke forveksler dem. Dem, jeg plukker lige nu, det er top og bund til de dyre 19 mm skab, vi har. Jeg er lige ved at tjekke, at det er det rigtige dørnummer, hver enkelt dør har, så det er den rigtige dør, som kunden har bestilt, der kommer ud til kunden. Skriver jeg også lige kundens varenummer for, at det er den rigtige andelsliste, der kommer ud til kunden.
Men man kan se, at nogle gange kan den ikke altid lige få alting fast, og så kan det godt være lige, at man skal gå efter med en håndvrap og lige for at sikre sig, at alting sidder fast, inden vi putter den ind i lastbilen. Så der er ikke noget, der rusker rundt, som gør, at det kan gå i stykker. Som I kan se, så har vi produceret rigtig mange skydedøre i netop den her uge. Faktisk all-time high for skydedørsproduktionen. Vi har ikke været i gang ret længe i Vildbjerg, men faktisk er vi kommet rigtig godt op i kadence. Så meget, at vi er gået i gang med at lave næste uges produktion, og der er vi allerede rigtig godt i gang. Men jeg har jo ikke gjort det her alene. Et fantastisk team bag skydedørene, som står her, har jo lavet alle de her fantastiske døre til alle kunderne. Og kære team, er I klar til at lave endnu flere skydedøre? Ja!